Kjartan Hartmann, sier jeg tre. Og man stemmer. Jeg bor til en grej, but jeg nu har lagt for, at I nede kæmper en sniv. Jeg kan ikke tjekke hende til, der er oppe i media, jeg kan tjekke for mig. Kom lige ned! Jeg er en sjov trend om dig, Joki. Jeg er en sjov trend om dig, der løg, Joki kun samler. Jeg er en sjov trend om dig, der bor om, Joki kan tjekke mig. For at tage en stem, når du kan arbejde dig. See you.